Stop. Ja, kom her. Og det hele er kun min skyld. Ja, Skål, lille Vi skal ikke lege med alt for meget, prøv at høre. Vi skal ikke lege med alt for meget nu, for så skal det være, at vi bare går sin vej igen. Okay, så jeg holder kæft for at sætte sammen. Kommer lige over og hilser en gang. Jeg tror, den tager det nemme dig. Jeg tror, der er en, der vil bare lige... Så kommer vi til op. Den er heldig, den er lige. Vi kan lugte den eller op. Ja, den kan lugte af kødet. Det var der, hvor kødet lå lidt tidligere. Ja, Der er bare en kød, den bliver meget skuffet. ja. Snydt igen. Totalt stærk mand. Han er totalt stærk mand. Du kan ned og slå. Du kan ikke ned og summerbrødning. Du er ikke særlig sjov. Du er den fedeste ikke summerbrødning. Ja, det er du. Det kommer hurtigt. Slå ikke, I skal lige være søde ved hinanden, ikke? Det tror jeg ikke. Det er jo ikke så ofte, at vi sender 20 sommerskolebørn derind. Nej, kun lige om sommeren. Kun lige om sommeren, ja. Tror jeg, at Jane sænker den lidt ned til den. Kan I se det? Hun sænker den lidt. Ikke længere. Du skal ikke Sofie og snuse lidt. Jeg skal lidt højere. Altså lidt doven. Der er ikke sådan ikke Den hænger bare på en skræn og kigger ned. og så strækker den så. Og lige sliber kløerne lidt. Klar til at Tobias. Klar til Tobias. Det vil jeg på. Nej, den går ned. Det er slet sikkert. Det er komplet sikkert. Nej, det er sikkert. Tag kødet. Det er på vej. Ja. Det er ikke engang. Op efter det. Og så går den ikke mere. Den er mærkelig. Jeg tror ikke, den er sulten. Det tror jeg heller ikke. Og hvad sagde jeg? Brænde eller... Jeg vil lave brændenælsuppe. Brændenælsuppe, det vil jeg gerne. Jeg tror, jeg har fået for mange ødler. Ja, der er i hvert fald kød der. Jeg vil ikke have det. Jeg vil gerne have det. Jo, det vil altid smage stærkt med rasen. Nej. Ej, jeg tog den der. Jeg skræmte det. Så kommer vi ned derfra. Aftensmad. Så kommer vi ned derfra. Yummy. Gulvbid. Okay, jeg tror lige, vi noget her. At vi stiller os lige alle sammen rykker lidt tilbage. Og så dænder vi en halvcirkel rundt om mig. Og så kan I stadigvæk kigge på tigeren samtidig med, at jeg sætter mig